Gabung nih. Hah? Gabung nih. Tanam dulu sih. Det man kalder udsigt, det her. Det er det hus derovre, jo. Fordi det må ikke være højere til, men der hvor de bygger, så det er jo derovre. Det er da ikke højt, det derovre. Det er sort der. Vi skal på Bali.